Her i Ramme bygger vi verdens første ammoniakanlæg. Det er et energilæringsprojekt, i det vi kan udnytte vores vindmøller og solceller bedre, så vi ikke på meget blæsende dage skal stoppe vindmøllerne. Men her kan vi lære energien i form af ammoniak. Ville det ikke være fantastisk, hvis man skulle lære vedvarende energi i form af et flydende brændstof? For eksempel grøn ammoniak. Det er det, vi er ved at demonstrere hos Skovgaard Energy. Vores første demonstrationsprojekt skal bane vejen for fremtidige opskalerede Power-to-X-anlæg. Vi forventer en gylden fremtid for denne nye industri, og vi håber, at andre vil være med på rejsen.